har et meget, meget lang rør. Ja, Ja, det gør jo selvfølgelig, at det kan være sådan lidt en rigtig lang vej op, og vi er lige op imod tyngdekraft. For at til at køre helt op forbi, så skal det nok køre. Brug den er bare lidt musbrød. Ja, nu får det ikke så kraftig effekt, kan man sige. Det er sådan set bare det. Skulle du ikke stå på, hvad det var, Jens Jakob? Vi har ikke det, der kan bruge. Den skal nok suge op af. Ja, men det må ellers smide det der ud. Der står ikke noget på. Bare smag på det. Det er jo... Det kunne lige så Ja, godt det er trykket, ja. Nej, det her det er mit lille lovlige skab med hverdagssøv. Min gamle fysik er altså, at alt kan spises virkelig. kommer der vand i. Det var det, I kunne få ud af den. Mere kraft er der åbenbart ikke. Nej. Men vi fik lige